Sorry. Det er MTV Cribs, man. Come on. Tre indtil nu. Nej, fire, fem. Min kæreste og søster har samme fornavn. Hver gang jeg har sex, tænker jeg på min kæreste. Øøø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 
Prøv at høre, hvordan du skriver i chatten her, dreng. Min kæreste og søster har samme fornavn. Hver gang vi har sex, tænker jeg på min kæreste. Wow. Ja, okay. Yes. Ja. Yikes. Man er vel ikke utro, hvis man bare tænker på hende, er det? Nå, nej, okay. Det er kvinden, der bestemmer det, i forhold til, hvad jeg siger. Forstod I den overhovedet? Ja. Ja, den er sammen med moren, jo. I'm not gonna say shit!